hjælper dyrene med at blive født, med at være raske, til at blive stærkere. Dyr er følsomme væsener, som skal behandles med respekt. Landmændene og dyrlægerne ved det. Dyrlægerne plejer dyrene, så de kan undgå dyresygdomme. Dyrlægerne behandler og heler dem. Dyrlægerne sikrer, at dyrene har det godt og trygt. Det er dyrlægerne, der hjælper dem ud af angst og stress. Dyrlæger er ikke kun dyredoktorer. I privat praksis, hos landmænd, i det offentlige, langs fødevarekæden. Dyrlæger gør en indsats for vores sundhed. Uanset hvor du er dyrlæger med i din hverdag.